Kulturagenter, det lyder rigtig spændende. Lige nu står jeg ved Bordsundskolen foran ungdomsskolens afdeling, hvor jeg har en aftale med Toge Knudsmark, som er ungdomsskoleinspektør her i Varde. Han vil gerne fortælle lidt om, hvad kulturagenter er, og hvad det kan i en boligsocial sammenhæng. Hej og velkommen til. Ungdomsskolen og et samarbejde med Boulevardbebyggelsen har fornøjelsen af at skal sætte et projekt i søen om ikke så længe. Det hedder Kulturagenter. Og hvad er det så for en størrelse? Jamen, kulturagenterne er i princippet en tanke omkring at sige, hvordan er det, at de borgere, der har en masse gode idéer i området, hvordan kan vi skabe en platform, hvor de kan få lov til at prøve kræfter med at sætte projekter til gavn for sig selv og andre borgere i gang i boulevardbebyggelsesområdet. Tanken er egentlig den, at hvis man siger ja til det som ung og vil gerne være en kulturagent, jamen så bliver man jo en person i nærmiljøet, som andre borgere ved, man kan gå til og spørge om hjælp omkring, hvis man har en god idé, eller et ønske, eller en advent, eller noget, der skal sættes i værk. Og så kan den gruppe af kulturagenter gå i arbejdstøjet med de redskaber, de har fået lært igennem et kursusforløb, hvor de får sådan helt grundlæggende redskaber med på vejen. Og ideen er den, at man både kan bruge det som en platform til at lave kultur, arrangementer og andre tiltag i nærmiljøet derude, men det er jo nogle konkrete redskaber, man kan bruge faktisk hele livet og i arbejde og i uddannelse og i alle mulige andre sammenhænge. Så det er både et uddannelsesforløb, det er en platform til at unge kan mødes på kryds og tværs, med deres fælles interesse i at lave nogle arrangementer eller lignende, og så er det også en platform, hvor andre borgere kan henvende sig til, hvis de har nogle ønsker og drømme omkring beboelsen derom og skabe noget liv eller nogle tiltag til gavn for dem, der bor der. Aldersgruppen, jamen det er kulturagenter, det er for unge, og det vil sige, at aldersgruppen det er fra 7. klasse op til 25. Det der er med det er, at så kan man have kulturagenter, men hvis man som borger har lyst til at bidrage til et arrangement, der er ved at finde sine ben, så er vi jo mere glade for, hvis man har lyst til at være behjælpelig og tage sine egne erfaringer med ind i kommende projekter. Så det vil sige, at selve kulturagenterne, det er for unge fra 7. til 25 år, men alle er velkomne i projektet og kan støtte op omkring og lave nogle spændende nye tiltag i området. Kulturagenter er altså ikke kun for de unge selv, men også for hele lokalområdet. Nu vil jeg forlade ungdomsskolen, og så skal vi se os klar, så vi kan komme i gang med det her projekt i 2018.